Hej, det er The Metal Gamer, og på en eller anden mærkelig grund, så er ikke også offentlighed. Men ja, det er The Metal Gamer, og vi spiller Trouble in My World, og der er en eller anden mærkelig fyr her, der er underlig. Men ja, Kevin the Pool. Ja, jeg så ham lige at gå forbi. Men det er Trouble in My World, og jeg bruger til parkour, fordi ja, det er jeg bare. Batman! Han kigger efter bustrøjen. Så man kan komme ind i bussen. Jeg håber, jeg bliver traitor. Der var en dør, så vi... Okay. Du må ikke komme ind passes. Nej. Chest. Sten, sørg for du win. Baby. Og så ved jeg også her for... Ja, jeg er den anden under channel. Ja. Gav, bedre kan det ikke blive, mand. Yep. Sten, svær, bull, 32 pile. Ja, Du kører med freaking... Hvad er der sket med det computer? Det er fucking god! Frafton gør det, som vi siger. Hallo, Men lægger du den til 60? Nej, den er på 30. Vi har sat den på 30 fps. Den kører på Og så kommer den på 70. 50. Okay, vi skal fikse Frafton. Nej, det er fint nok. Jeg lager en gang. Som dansker siger Frafton. Hvad er jeg? Ikke for at være ond. Ikke for at være ond mod jer, men... Jeg er ellers... Fuck, hvor dårligt, mand. Hey. Jeg vil hellere være trader, de er sjove. Ja. Hallo, gå ind i hurtigt. testrummet, fordi du skal teste, så de ved. Hvor fuck er testrummet? Ved jeg ikke hente. Den var lige der. Er ikke den? Til højre. Højre. Derinde. Den? Ja. Måske. Der er en trader! Man Man kan bare se en trader. Men, nej! Du dræbte et freaking innocent! I'm not a traitor! Tag det ansvar fra. What the fuck, hvordan fik jeg det? Jeg tænker bare, folk tænker bare sådan, tag det fucking ansvar. Men Nej. Det var dekorativ, det der. Fuck, det var dekorativ, mand. Ja. Jeg nakker alle, der kommer forbi mig. Nej, lad være, fordi så tror folk, at det... Nej, alle, der slår mig. Nå, ja. Please, jeg finder noget armor. Kan man overhovedet finde armor i swap? Okay. Jeg har faktisk alting. Ejensvær, burpil. Aha. Jeg vil gerne lede efter detektiven. Jeg vil give ham noget. Ja, du vil give ham noget. Han er Kevin the Pro, ikke? Ham Ja, støtter jeg jeg tror på. det. Ham der Kevin the Pro, jeg er bange for ham, mand. Jeg ved, hvad folk tænker nu. Hey, kom med en trainer! Jeg ser... De vandt! De vandt! GG! Woo! Nej, hello, Gatsby, what the fuck? Wow, det var faktisk ret nemt. Så ses vi i næste optagelse. Eller hvorfor ikke sådan der. Tredje runde hver. Ja, hver runde tredje. Hver tredje. Jamen, du tager sådan, der er 3 runder. Du tager Altså, nu er det gået ind, og så tager jeg også den her, plus en anden, og så er det der. 3 runder hver, og så tager du også 3. Okay. Så det her, det kommer til at blive en lang episode. Ja, og vi er sådan, og det er det noob channel. Bare YouTube channel, så det er det bedste nogensinde. Okay, det er det. Og ja, nu kommer bro parkour igen. Fuck. Fuck, mand. Jeg fik ikke til. Det er ligesom survival game, den der bag. Tak. Fuck! Du glitcher! Lad det være. Okay, det der. Du skal bare højreklikke med din svar. Fuck. Der er noget galt. Og håber han bliver trader den her. Så skal du gå væk fra tipsrummet. Hvis du trader. Fordi så siger folk, gå ind. Og så hvis de der ting lyser, så er du trader, og så er en trader. Så du skal væk fra tipsrummet. Sten. Ja. Vi laver 3 runder hver så. Ja. Så vi nok hørt det. Mig og ham skinner.
Altså, når først skulle Ja. Nu kan du ikke det. Jeg ved ikke, om jeg traitor eller... Tag prøv bedre. Tag 3 kampe der med sådan så. Så om jeg kan, mand. Please traitor. But you have to be kidding me. Du er en traitor. Jeg går over til min teammate. Fuck. Hvor er min teammate? Jeg vil gerne over til min team. Jeg løber bare rundt, mand. Jeg gider ikke at blive nakket. Hvor er min team? Okay, Amtman, vores Google-kode er kommet. Jeg vil ikke sige den. Nej, vi skal ikke sige Google-koden, fordi at jeg... Traitor! Ja. Hvad laver ham der? Han har ikke ting, han har nogle ting. Han er Steve. Steve så nyt. Jeg ved ikke om... traitor. Traitor. Der er en anden traitor. Yes! Han har ting næsten. Altså. Opslag ting næsten. Hvordan får man egentlig Altså, første gang jeg spillede Trouble i Marvel, jeg vidste ikke, hvad det kunne ud på, så jeg dræber bare... Så jeg dræber bare alle. Det er sådan, hver gang jeg så en træk, og så sagde jeg alle sammen, jeg var en traitor, men det var jeg ikke. Jeg var en dimnesøn. Jeg vidste ikke, hvad det kunne ud på. Blink. Blank. Kommer han her? Teammate. Der er en anden en Jeg derovre. tror, jeg har en chestplate. Just keep going, du. 70 på... 60 plads. Der... Prøv at kigge op i luften. Okay. Altså helt op. Okay, det virker over på den. Trader, good job. Good job. Og Nick, så... Okay, nu ved vi, at Luke har sagt, han er detektiv. Det er en sag en til. Ej! Okay, så gik hans connection. Vi ses i... Ja. Vi ses i næste runde. Og vi er tilbage. Ja, jeg tror jeg bare lige. Ja, wow. Og da vi lige så snart vi stoppede, var den på 380, mand. Det var så sindssygt. Ja, men jeg tænkte bare, what the fuck? Men det er den anden sidste runde, og så kommer der en lille survival game fra en nuke. Ja. Jeg har over 2.000 point. Og det er stadig nuke. Jeg har 38 wins, for helvede. Jeg blev bare der snipede en for Nå, det var bare... Hallo, vi skulle have optaget det, der var sådan... Han snipede ja, en der på havde vi 10 engang den meter. her. Der havde vi engang den her account. Eller traps. Ja, faktisk. Burpee. Fuck, hvor dårligt. Jeg vil hellere starte med en svær. Og jeg kigger bare på indtil... Ja, han er færdig, så kan jeg spille. Please en chest med et svær, mand. Ja, baby. Og please, jeg bliver traitor, mand. Jeg kender en, der er en kiste herovre. Hallo, i morgen, ikke? Så skal du bare bruge alle din pas. Og hvorfor? Fordi så er du... Nå! Nej, jeg har den stadig, selvom jeg er med som en penge. Hvad? Hvorfor det er? Det er underligt. Hvorfor er det underligt? Eller hvorfor det er underligt? Sky. Du kan bo i. The fuck er det galt med ham her? Nå, det var first predict. Altså, jeg tror, han har trykket på den der. Og så ved han ikke, hvad jeg skal. For eksempel den her. Nå, nej, det er ikke den her. Den der. Minus. Hvad er Oh god, dræb det der. Nå, den. Jeg begynder at spære. Det var desværre. Jeg har et skeleton hoved. Vent. Kan jeg lave min svarte den? det var... Det er det med. Han er for skørt! Ja, Hvad fuck er not en zip? What the... 700! Okay, jeg vil ses. Og vi er tilbage og joiner bare lige hurtigt 13 igen. Undskyld, vi kigger, jeg vil se, hvad man vil spille med os, som vi siger på Twitter, fordi måske laver vi en Twitter.
Bare måske. Måske? Jeg gør ikke. Det gør han. Ja, Måske. jeg laver bare sådan en metagame. Og så siger vi, at vi på high... Fuck dig! Eller vi siger, at vi er på Hypixel server, eller vi siger, at vi er på X1 server. Vi ved det ikke, men når vi er inde på en server, så advarer vi jer, så I kan spille med. Advar! Nej, ikke advarer, men så siger det til jer, så Attention. I kan... Minecraft Krista. How many blocks are there in Minecraft? Infinity? Dog. Jo. Nå, sådan en blok. Ja, men lava er ikke en blok, dog. Der er over 1000. Fuck dig! Se, der er en blok, 2 blok, 3 blok, 4 blok. Det er ikke en blok. Jo, det er. Det er bare rigtig mærkeligt, at Minecraft er 4. Okay, jeg prøver uden at stoppe. Hvorfor er der ikke noget i Minecraft, som er ikke firkantet? Fuck! Vent, Og igen? Nå, der er noget, der ikke er firkantet i en Minecraft. tors. Og Mig. dig. Er du klar? Ja. Hvad det var, kan jeg sige? Nej. Og jo, roser. Og roser. Ja. Nej, du skal... Jeg kan lide, den der, du kigger på. Hvad er det her? Det er fine. Vil jeg være med til det? Okay. Yeah! Down! Ruby. Good luck everyone. YouTube. Orker bare ikke at skrive. YouTube. YouTube. Hvis du ser den her video, så bare... Ja. Altså, Ja, det var en joke. Ja. Og jeg håber, jeg bliver trader. Please. De er altid OP trader. De er OP. Jo, det er. OP. Ja. Må det godt være OPR? Ja, Hvad? overpower. Nej. All porno. Hvad? Fuck. Ej, det skal du ikke sige det. Fordi... Ja. Det er sgu da rigtigt. Har du ikke set Smosh? Ja. Nej. Ham. Jeg tror, han er trader. Jamen, så træk på ham. Parkour. I think. Så træk på ham. Gider. Jamen, hvorfor? Han er sten. Ja, men du kan jo tage ham. Jeg tror, alle de der trader, de holder sig sammen. Okay, fuck this, mand. Hey. Thanks. Hvad gav hun dig? En pil. En pil. Bare en. Exogency. I'm AFK right now. Chest. Hallo, du skubber helt som en stol. Dobbelt træk. Fuck him. Han er en trader. Jeg ved ikke, hvad for en. Ham der. Yes! Han var... Nej! Hvad? Men så ham der er en trader. Du dræbte en Anderson. Fuck! Så sindssygt. Tag på ham. Så kan vi se din bowshot skill. Fuck den zombie. Det er bare en stik. Hvad er det zombie? Ja, han er en trader, ham der. Na. Ja, han er en trader. Kom nu, attack. Ja, han er bange for mig. Jeg forstår godt, hvorfor han er bange. Hvad gør det der karma egentlig? Penge. Jamen, ja, nu går jeg bare killing mode, hvor jeg bare dræber alle. Kom her. Han er trader, faktisk. Fuck det! Du tager bare din point. Hvor er der godt med dig, din dår? Er du dår? Ja, du mister ikke point. God. That was not my fault. Wow. Ja, han er en trader. Så. Jeg kan lide det. Ja, han er en trader. Du er død. Hvad her? Jeg brug! Nå ja! Jeg skulle aldrig give ham den der bue.
Sådan der, du kan tage ham. Nej, mand. Hvorfor tager jeg ikke? Han har Iron Sword, mand. Hvad fuck er han? Buskels! Åh! Hvad gør min? Og du væk. Nej! Nej, ikke mig! Ikke mig! Ikke mig! Ikke mig! Ikke mig! Ikke mig! Det var en stil. Ikke mig! Ikke mig! Åh! Unfriendly. Nej! Var han der trader? Eller var han der trader? Det ved jeg ikke. Jamen, du kan trade Kajaflip på hans body. Nej, det er kun... fuck. Nej, det er kun detektiv, der kan. Se. Nej, det kunne jeg. Ja, ham her, det må jeg godt. Ham dræbte jeg lige. Ham der. Nå! Hvorfor angreb han dig så? Jeg tror, han troede, at jeg var trader. Nå, men det var han. Hvorfor skulle jeg... Ja, det What the fuck, man? Jeg har mange ting. Ja. Trækker. What the fuck? I think it's great. Janik. Vent. Janik. Han dræbte mig som bare. Du hader alle, der dræber dig. Ej, kom der lige på. Seriøst, alle er innocent. Ja, der er så ikke det. Vi mangler bare en trader, så. Kender den sang, der hedder It Doesn't Run. It's really come. Red night. Men ja, vi er totalt pro til Trouble. Pil over det hele. Så er det slut. Eller er der en runde nu? Jeg mangler en runde. Nå, jeg så gør det. Vi ses i næste runde. Jeg kan bare lige tage den. Sådan, nu er vi tilbage. Nej. Hey, hvorfor kører jeg over 50 fps? Jeg kører 14 til 60. Nej, 30. Ja. Nej. Og så kommer pro-parkour. Dina kommer hjem. Ja, hun har ligesom været her. Webinar engines furnace. You're cruising. What does the fuck say? Ding, ding, ding. Oh, fuck. What does the fuck say? Ding, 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 ding. Det kommer bare. Hvad? Copyright. Oh crap. Som de kender også. Hej, Oh, fuck. Hej, og velkommen til Minecraft. Oh. Trouble in Marvel. Han lægger lige et partierfest der. Lol. Prøv nu bedre sprinting. Jeg kan ikke bevæge mig. Hallo? Okay, sådan der. De er fine. Jeg skal bare have svært, så jeg kan højreklik. Ja, min arm bevæger sig ikke. Genius. Makro, det er makro. Det er ikke noget. Det er makro. Ja, makro. Ja, så om vi har makro. Vi har en gang i gaming nu. Eller hvad? Jeg ved det ikke. Bare så I ved, at jeg ikke kan spore. Nej, Jeg sover vi bare fætter. her. Vi fætter. Jeg står bare her, fordi jeg har lyst. Nej, faktisk havde du ikke lyst. Men Hej. nu skal vi fortælle os vores familie. Du har sagt ingenting. Dammit. Jeg lavede ting. Galt, det var grineren. Ja, det var. Punch. Travlt fedt. Godt. Hvad fuck sker der for FPS, mand? Vi skal fikse fraps. Måske. Altså, der er ikke noget galt med, at vi optager mere eller mindre, men altså, hvor højere var bedre for jer? Der er nogen, der har taget den kiste. Fuck, mand. Du har lavet det for ikke det. Nå, hop nu. Ja. Men der er en kiste. Hvor? Ved kanten. Den er, nej, ja, der. Kan du se den?
Jo. Okay, alle sammen, se lige, hvordan man er totalt pro parkour. Hvad du laver? Du kan bare hoppe på et... Vent, den så jeg ikke. Men er der ikke en chest derinde? Fuck det. Ja. Hvor? Bedinninger har konflikt underskyld havregryn med yoghurt. Ja, undskyld den katastrofe der lidt. Men... Nå ja, vi taler engang. Den lyd kunne jeg ikke lide. Hey, hvorfor gør den der chest, mand? Det ved jeg ikke, du har gået for langt. Hvis jeg rammer dig ikke, det er så sjovt. Jeg føler ikke, jeg gemte dig. Hvor er den chest? Du ved ikke om det. Ved du hvad, skal du det? Nej. Der var den! You can't! I'm blind. No, fuck man, troll! Så la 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 la. Alt det, man har lige manglet. Udover det, der træt skulle være sten, men Ja, bare det. Attention, I'm the king now. Det kan tyve. Nej. Det var ikke meningen. Hvorfor skrev du det? Nej, jeg er I'm not a innocent. traitor, skrev det. Hvorfor er han green? Nej, jeg I'm not a traitor. I'm not a traitor. friendly. Har du til? I believe I can fly. I believe I can fly. I believe in my power. I'm helping! No! I'm near him. No! I'm helping! Hvorfor får der en grip? Yay! Så tak fordi I så med den her Merogamer anden video, eller første video af Minecraft. Tak fordi I så med, det var altså for Merogamer, og vi ses. Se, det er ham der med melonmand. Nå ja, vi ses.